over den. Dina, du skal også ud og prøve. Du skal også ud og prøve. Du skal dreje rundt og se på spidsen, og så når vi siger til, så skal du smide den ned og hoppe over den. Så dør jeg jo næsten. Ja, det er det. Har du gjort det? Ja. Må jeg se det igen? Nej, så kan filme det. 1, 2, hjælper du bagud! Jeg er faktisk god til baglæns golføst. Du kører bare på. Snyd. Gå bare ind foran og starter. Nå. Nej, det er jo sjovt det her. Er det ikke sjovt det der med at hoppe over pinden? Kæft, mand. Hvad tager et skridt frem og se?